kan jeg vise dig sådan en særlig japansk maske, som hedder 5 masker viklemaske med 3 omviklinger. Og jeg starter med at strikke maskerne, de 5 masker, før jeg vikler om dem. Og i det her tilfælde skal de passe ind i et mønster med 2 ret, en rang, 2 ret. Så det strikker jeg lige her med, og jeg strikker dem direkte over på min hjælpepind. Den ser sådan her ud. Så jeg ser altså 2 ret, 1, 2 ret, en rang og 2 ret. Så skal jeg lige have maskerne på min snopind. Og så skal jeg vikle med garnet rundt om de her masker. Og det gør jeg altså mod uret. Så jeg vikler rundt om der en omgang. Trækker lidt til. Og 2 omgange. Sådan der. Trækker lidt til. Og så skal jeg lige have den tredje omgang. Og så hen der. Efter de 3 omviklinger, så flytter jeg maskerne fra hjælpepinden tilbage på min højre pind, fordi de er jo sådan set strikket. 1, 2, 3, 4, 5 masker var det. Og så kan jeg fortsætte med at strikke i ret her, og så viser jeg dig lige, hvordan den ser ud. Sådan der. Så har jeg strikket 5 masker vikkelmaske med 3 omviklinger, og der er strikket 2 ret, en rang og 2 ret.